Velkommen til den anden præsentation om RCT-studier her på kurset. I den første præsentation der talte jeg lidt om, hvor fantastisk RCT-studierne er, og forklarede også lidt om, hvorfor de var så fantastiske, og det er jo netop fordi, at man får en meget lav risiko for bias. Så i denne her præsentation skal jeg fortælle om, hvordan man vurderer, hvor stor risikoen for bias så egentlig har været i de RCT-studier, som man læser artikler om. Det man kigger på, når man skal vurdere risiko for bias i et RCT-studie, det er primært på, om randomiseringen er foretaget korrekt, og om randomiseringen er skjult, og så selvfølgelig på, hvem der er blindet i studiet, og hvordan den her blinding er foretaget. Og så er det selvfølgelig også super vigtigt, at effekten af den intervention, man vil lave, at den er målt på en hensigtsmæssig måde. Og derudover så betyder det rigtig meget for kvaliteten af et RCT-studie, hvor mange af de patienter, man er inkluderet, der dropper ud i løbet af studiet. Så derfor er dropouts også noget af det, man kigger på. Og det hører lidt til det næste, hvor man kigger på intention to treat, som handler om den måde, man opgør resultaterne på, om hvordan i hvor stort omfang man får alle med. Og til sidst så kigger man som regel også lidt på, om der er selective reporting, altså om de har udvalgt resultater, som de synes, det var særlig sjovt at vise frem for nogle andre. Det kommer vi tilbage til alt sammen. Så i første omgang skal det handle om selve randomiseringen. Men inden jeg starter på at fortælle om randomisering, så vil jeg gerne lige gøre opmærksom på, at oppe i venstre hjørne på det her slide, der er sådan en orange boks, hvor der står randomization process. Jeg har sat sådan nogle bokse ind på langt de fleste af slidesene i den her præsentation, og de henviser alle sammen til det område eller til den del af vurderingen af en artikel, som man anvender i den checkliste, der hedder Risk of Bias Tool 2. Jeg skal med det samme gøre opmærksom på, at det her, det er jo de ting, der er nævnt i den her præsentation. Det er alle de ting, som man skal være opmærksom på, når man vurderer kvaliteten af et RCT-studie. Og de ting, de hænger så ikke helt tilfældigt også sammen med, hvad man kigger på i den tjekliste, der hedder ROP 2 eller Risk of Bias Tool 2, som er den seneste tjekliste og den, som bliver anvendt, når man fx laver systematisk review og skal vurdere kvaliteten af de studier, som man inkluderer. Men tilbage til randomiseringen. Så først og fremmest, så som jeg også introducerede til i den første præsentation, så det, at man randomiserer, er jo lige præcis det, der gør, at det randomiserede studie kan få en lav risiko for bias. Og som jeg nævnte i den første præsentation, så er det fordi, man får fordelt alle både kendte og ukendte betydende faktorer ligeligt imellem grupperne, når man fordeler det ved tilfældets kraft. Og så giver det så også den her mulighed for blinding, og den beregning, den statistik, som man bruger i randomiserede og kontrollerede studier. Jeg har lige sådan en enkelt lille note med her, hvor der står, at der er nogle undersøgelser, der har vist, at hvis den der blinding og randomisering kan gennemskues, altså hvis dem, der skal inkludere folk i studiet, kan gennemskue, hvilken gruppe de kommer i, eller dem, der er med til at lave studiet, kan ved, hvilken gruppe folk er med i, når de skal teste dem, eller træne dem, eller hvad de nu skal, så kan det faktisk gøre, at behandlingseffekten bliver overvurderet med op til 40%. Og det er jo helt vildt og helt uacceptabelt, og giver måske et meget godt eksempel på, hvor vigtigt det er, at randomiseringen er foretaget korrekt, og at blindingen bliver opretholdt igennem et studie, hvis det ellers er muligt at blinde. Hvordan skal sådan en randomisering så være lavet, for at vi synes, den er god nok? Og helt basis, så det, der er det vigtige ved randomiseringen, er jo, at den er helt tilfældig. Så det, I kan se, jeg har sat nogle eksempler ind her øverst, det er for eksempel computergenereret randomisering, eller man slår plat og krone, eller laver terningkast, eller hvordan man nu kan vælge. Bare det vigtige er bare, at det er helt tilfældigt. Og det er klart, at man anvender selvfølgelig som oftest computergenereret randomisering. Altså hvor man simpelthen har en måde, hvor man genererer tilfældige numre, og som på den måde kan være med til at generere en randomisering, som bliver helt tilfældig. Og det, jeg har krydset over nede for neden, det er sådan nogle klassiske eksempler på det, man kan kalde pseudo-randomisering, eller noget, der ikke bliver rigtig tilfældigt. Og det kan for eksempel være, at man siger, at når man alle de patienter, man inkluderer på lige datoer, de kommer i kontrolgruppen, og alle dem på ulige datoer, de kommer i interventionsgruppen. Eller man måske gør det ved
alt muligt andet. Hver anden for eksempel, det der hedder alternering her. Sådan, så man bare ved, at hver anden patient kommer i den ene gruppe og i den anden gruppe. Og I kan godt se, så er det jo ikke længere tilfældigt. Og så er det i hvert fald også helt umuligt at skjule for dem, der skal inkludere folk i et studie, om folk kommer i den ene eller den anden gruppe, så er randomiseringen ikke længere skjult. Og det betyder faktisk rigtig, rigtig meget. Og lige præcis det her med at få skjult randomiseringen, det går jo altså ud på, at man skal sørge for, at den person, der rent faktisk sidder og beslutter, om hvilken given patient kan indgå i studiet eller ej, må simpelthen ikke have nogen som helst chance for at vide, om vedkommende kommer i kontrolgruppen eller interventionsgruppen. Det kan man så gøre på forskellige måder. Man kan for eksempel, som det står her i citatet fra Pedro, som er blandt andet en checkliste, som mange fysioterapeuter har anvendt tidligere, så kan man sige, at det skal være sådan, at man ikke kan gennemskue det. Altså man skal ikke kunne se på en kuvert, om nu vedkommende kommer i den ene eller den anden gruppe. Derfor skal kuverten være forseglet og uigennemsigtig. Eller også så skal man eventuelt have allieret sig med en sekretær eller en anden, der sidder et andet sted og simpelthen laver randomiseringen, og så ringer man op til dem og siger, hej, nu har jeg en patient, jeg skal inkludere. Kan du lige sørge for at se, hvilken gruppe vedkommende skal i? Så på den måde har man ikke en chance for at vide, hvilken gruppe vedkommende kommer i. Og grunden til, at det er så vigtigt, det er, at man kan rent faktisk, når man inkluderer, hvis man som forsker sidder og skal inkludere patienter og har en klar fornemmelse af, eller ved, hvilken gruppe vedkommende kommer i, så kan man enten bevidst eller ubevidst måske komme til at påvirke, om folk bliver inkluderet eller ej. Man kan jo godt have det sådan, at man tænker, at den der nye, superspændende behandling, som man gerne vil afprøve, så hvis der kommer en patient, så man tænker, okay, det ser relativt sløjt ud det her, det kommer nok ikke til at gå særlig godt, så kan man måske bare helt ubevidst have en lidt større tendens til at forklare patienten lidt mere om, hvor meget baks der egentlig er involveret ved at indgå i det her studie, og måske på den måde påvirke dem til ikke at komme med i studiet lige præcis den dag eller på det tidspunkt, hvor man ved, at vedkommende vil komme i den gruppe, som man godt kunne tænke sig fik et godt resultat. Og det er selvfølgelig meget uheldigt, hvis det opstår, og derfor, så for at være sikker på, at det ikke er overhovedet en mulighed, så skal den randomiseringsliste, den skal bare være skjult. Så hvordan fungerer det så rent faktisk, når man skal lave randomisering og inkludere patienter i et randomiseret studie? Jeg har fundet sådan en god boks her fra Consort, som jeg talte en lille smule om i den første præsentation. Consort, der jo er en organisation, der giver vejledning til, hvordan man skal afrapportere, altså skrive artikler om RCT-studier. Og de har lavet sådan et langt explanation and elaboration document, hvor jeg har taget nogle informationer fra, som jeg synes er relevante. Og der har jeg blandt andet fundet den her boks 3, som ligesom bare lige kort skitserer, hvilke trin der egentlig er, når man skal randomisere og inkludere patienter. Og det, der er det vigtige her, det er ligesom, at man kan se, at der er utrolig mange ting, der går forud for, at man egentlig inkluderer patienten. På den måde, at man skal starte med at få lavet den der randomisering, sådan så man har ligesom en randomiseringssekvens, som man er sikker på helt tilfældig. Og så skal man sørge for, at den er skjult, og man skal gøre det helt klar, sådan så man er sikker på, at man kan administrere det her på en måde, hvor den, der inkluderer patienterne, ikke har nogen chance for at gennemskue, hvor de kommer hen. Og så når man skal implementere det, så skal man jo have, altså når man skal inkludere patienter, så er det jo først, at man ligesom siger, okay, hvem er det, der er egnet til at indgå i det her studie? Det er dernede, hvor vi når til implementation, hvor der så står næstøverst, assess eligibility. Så ser man, okay, er det her patienter, der er egnet? Man screener de der potentielt egnede patienter, og så vælger man dem ud, som er egnet til at indgå i studiet. Så tager man patienten ind, og man skal jo have informeret samtykke, så det betyder, at man skal informere patienten grundigt om projektet, forklare, hvad der er fordele og ulemper osv., så man tager lidt tid til at informere om projektet. Så derefter kan patienten så nogle gange først efter betænkningstid give sit samtykke til at være med i studiet. Og først når man er nået dertil, at man altså har vurderet, at patienten er egnet, informeret patienten, og patienten har sagt ja til at være med, først på det tidspunkt kan man rent faktisk inkludere patienten i studiet. Og det er så først derefter, når man har sagt, okay, du skal være med i det her projekt, så kan man så tjekke, hvilken gruppe vedkommende skal i ved at rent faktisk få lavet selve randomiseringen. For eksempel åbne den næste konvolut eller ringe til sekretæren, der sidder et andet sted og få foretaget randomiseringen. Igen,
Det vigtige er, at man beslutter, om patienten deltager, før man på nogen måde har en idé om, hvilken gruppe patienten kommer i. Så for at komplicere tingene en lille bit smule, så findes der faktisk også mange forskellige måder at randomisere på. Og igen har jeg lige hentet nogle vigtige punkter fra en boks i Consort Statement, for lige at bare lige sikre mig, at I i hvert fald er introduceret til de vigtigste metoder til at randomisere. Og den øverste, det er det, der hedder Simple Randomization. Og det er altså bare, at man simpelthen helt tilfældigt fordeler en til en i den ene eller den anden gruppe. Så på den måde, så er der ikke noget baks med det. Og det er sådan set den fineste form for randomisering, fordi så bliver det jo 100% tilfældigt, om patienten kommer i den ene eller den anden gruppe. Så står der Restricted Randomization, og i virkeligheden så repræsenterer det alle andre former for randomisering end Simple Randomization. Så det er lige så snart, man gør et eller andet for at styre sin randomisering på en eller anden måde. Og nogle af de måder, man kan styre sin randomisering på, det er ved at lave blokrandomisering eller stratificere sin randomisering. Og så kan man også lave det, der hedder minimization, og så har jeg sat et ekstra punkt ind, der hedder cluster randomization, fordi det synes jeg også lige, jeg vil introducere jer til. Og så de her tre eller fire ting med blocked og stratified minimization og cluster randomization, det vil jeg lige gennemgå på de næste slides. Så vi starter med stratificering. Og stratificering går simpelthen ud på, at man sørger for at fordele patienterne ligeligt i grupperne på nogle af de faktorer, som man allerede er helt sikker på, kommer til at have stor betydning. Så i virkeligheden så kan man sige, at man går en lille smule på kompromis med det der med, at det skal være helt tilfældigt, men det kan der være rigtig, rigtig gode grunde til. Specielt måske også, hvis man har et studie, hvor man godt ved, at man ikke kan inkludere sådan helt vildt mange patienter, sådan så at man på den måde er sikker på, at tilfældet passer. Her har jeg lige et eksempel på, hvordan det kan være, hvis man nu har et studie, hvor der indgår patienter fra tre hospitaler, og fra to forskellige patientgrupper. I det her tilfælde kunne det være nogen med knæproblemer og nogen med hofteproblemer, og de skal så indgå enten i henholdsvis en kontrol- og en interventionsgruppe. Og på den måde, sådan som det er stillet op her, så sikrer man sig altså, at der kommer lige mange knæpatienter fra hvert hospital i hver gruppe, og lige mange hoftepatienter fra hvert hospital i hver gruppe. Så på den måde så opnår man det sådan, at hvis nu at man godt ved, at hospital 2 er meget større end hospital 1 og 3, jamen så sikrer man sig, at der også i kontrolgruppen og interventionsgruppen kommer et tilsvarende større antal fra hospital 2 i både kontrol- og interventionsgruppen. Og ligesådan, hvis man nu ved, at der er flere knæpatienter på et hospital end på et andet, så sikrer man sig igen, at de bliver fordelt ligeligt imellem i kontrolgruppen og interventionsgruppen. Så på den måde så sikrer stratificeringen, at man på nogle helt overordnede vigtige parametre får fordelt folk ligeligt i de to grupper. Det kan også være, at man gerne vil stratificere for eksempel nogle aldersgrupper, som man er sikker på, at man får lige mange i de forskellige aldersgrupper, eller med forskellige grad af sygdom, eller hvad det nu kan være, som man kender til i forvejen, i de to grupper. Så det var et eksempel på stratificering. Hvad betyder det så, når man laver blokrandomisering? Jo, det fungerer sådan, at man simpelthen gør det, at man for hver blok har besluttet, hvor stor blokken er, og så ved man, at inden for en blok, så kommer der lige mange patienter i kontrolgruppen og interventionsgruppen. Det her det er et eksempel, hvor vi siger, at vi har nogle blokke med en størrelse på 10, så ved vi, at på et hvilket som helst tidspunkt, når man har inkluderet de første 10, så er der kommet 5 i den ene gruppe og 5 i den anden gruppe, og sådan kan man køre videre. Og det er klart, at hvis den, der sidder og inkluderer patienterne, kan gennemskue, hvor stor blokken er, så når man i det her tilfælde har inkluderet 9, så ved man, hvor den sidste kommer hen. Så derfor kan det være en fordel, at blokkene varierer i størrelsen tilfældigt, så man ikke har nogen mulighed for at gætte, hvor den næste patient kommer hen. Det rigtig gode ved blokrandomisering, det er jo, at det sikrer, at man på et hvilket som helst tidspunkt i løbet af studiet har nogenlunde lige mange i hver gruppe. Fordi hvis man bare randomiserer helt tilfældigt, altså simpel randomisering, så kan man jo godt risikere, at man måske kommer til at få 10 i træk, der ryger i den samme gruppe. Og det kan jo godt være ret uhensigtsmæssigt, hvis man for eksempel har en træningsintervention, hvor man har nogen, der skal træne på et hold, så risikerer man, at pludselig har man ikke nogen på holdet, og måske 2 måneder senere, så har man alt for mange på holdet. Der kan det være en rigtig, rigtig god idé at have blokrandomisering.
så er der det, der hedder minimization. Og i virkeligheden, så kan man godt argumentere for, at minimization egentlig ikke er randomisering. For det, man her gør, det er, at man i forvejen sætter nogle kriterier op, som man vil være sikker på, ligesom bliver ens i begge grupper. Og så gør man det, at den første patient, der kommer, bliver rent faktisk randomiseret. Så trækker man lod, kommer den ene eller den anden gruppe, og derfra så kører det efter et computerprogram, der ud fra de ting, man har sat op i forvejen, som man gerne vil have, at grupperne bliver ens for, forsøger at få sige, hver gang der kommer en ny patient, så siger man, okay, det er en patient med de og de faktorer, den er den alder, det er det køn for eksempel, så siger man, okay, der er ikke så mange på den alder og med det køn i den her gruppe, så ryger vedkommende derover. Og så på den måde, når man har inkluderet nok, så bliver der ligesom en balance på den måde, og det bliver faktisk stadigvæk meget tilfældigt, hvilke gruppe man kommer i. Det kan også udføres, hvor man laver en eller anden form for vægtning, sådan så at der stadigvæk er et tilfældigt komponent, sådan så der bare er en større sandsynlighed for, at den næste patient kommer i den gruppe, der gør, at grupperne bliver balanceret bedst. Og det kan godt lyde en lille smule tricky, men det er faktisk accepteret det her som en rigtig, rigtig godt alternativ til randomisering, og det bliver betragtet som lige så godt i forhold til at minimere bias. Så hvis I ser, at der er brugt minimization, så skal I bare tænke, det er okay, det er lige så godt som randomisering. Så var der clusterrandomisering, og det vil jeg gerne lige vise jer, fordi der er faktisk lavet nogle rigtig store, rigtig flotte studier, hvor man har brugt clusterrandomisering. Og for at forklare det helt enkelt, så det der er forskellen på almindelig randomisering og clusterrandomisering, det er simpelthen, at i stedet for at randomisere de enkelte patienter eller de enkelte individer, så tager man og randomiserer dem i grupper. Det her eksempel, jeg har her, det er et, synes jeg selv, rigtig godt eksempel, for det er faktisk det første rigtig, rigtig store studie, der kom ud omkring, at det var muligt at forebygge knæ- og ankelskader hos unge håndboldspillere, hvis de lavede et bestemt træningsprogram. Og det er sådan en studie, der er blevet præmieret forskellige steder og ofte bliver fremhævet som banebrydende. Og noget af det, der var rigtig fedt ved det studie, det var, at det var clusterrandomiseret. Så i stedet for at randomisere hver enkelt håndboldspiller til at komme i træningsgruppen eller i kontrolgruppen, så randomiserede de dem på klubniveau. Sådan så, at det var, de, på den måde kan jeg også se, at de inkluderede rigtig, rigtig mange spillere ved at inkludere ret mange klubber rundt omkring i Norge, hvor det her studie blev gennemført. Og en af fordelene ved at lave clusterrandomisering, det er, at specielt når man for eksempel skal lave sådan noget træning som det her, det er, at der er altid en stor risiko for, at dem, der bliver inkluderet i kontrolgruppen, de ved jo godt, de er med i studiet, og de ved godt, der er nogen, der er i en interventionsgruppe, som får lov til at få en måske en ny og spændende intervention, i det her tilfælde et bestemt opvarmningsprogram, som blev lavet før træning og kamp. Og hvis man har det sådan, at spillerne på et hold er blandet, at nogle af dem er i kontrolgruppen, og nogle af dem er i interventionsgruppen, så er der meget stor risiko for, at dem, der er i kontrolgruppen, faktisk begynder at lave interventionen, fordi det ser godt ud, når de andre gør det. Eller det kan også være, at det kan blive omvendt, at der er nogen i interventionsgruppen, der tænker, det gider jeg ikke det der, jeg vil hellere være sammen med de andre. Og så bliver der det, man kalder contamination, altså en form for forurening af grupperne. Og det kan man jo så forhindre ved, at det er en hel klub ad gangen, eller en anden hel, kan man sige, gruppe af patienter, som i forvejen er sammen, som bliver randomiseret på én gang. Det gør selvfølgelig, at det bliver et stort studie, man skal inkludere rigtig, rigtig mange, fordi man er nødt til at tage højde for, at man så har randomiseret dem i klumper, om man så må sige. Og det gør altså, at man skal have rigtig, rigtig mange med, for at være sikker på, at den forskel, man eventuelt finder, også holder rent statistisk. Når man så sidder og læser en artikel om et RCT-studie, og man har tjekket, at de har lavet randomiseringen rigtigt og sørget for at skjule den og alt det her, så vil man jo som regel også gerne lige tjekke, om det nu rent faktisk også virkede. Altså, gjorde den der tilfældige fordeling rent faktisk også, at de to grupper ser ud til at være blevet ens fra starten? Og det er et rigtig godt sted at kigge i langt de fleste artikler af tabel 1, hvor man meget, meget ofte ser, at interventionsgruppen og kontrolgruppen er stillet op over for hinanden på alle de, med alle de karakteristika, alle de faktorer, som man nu i den her artikel har synes det var relevant at vise. Og der kan man jo så tjekke igennem, om de ser ens ud på de faktorer, der er vist, og man kan jo tænke over, om det også er de relevante faktorer. Og som regel, når man læser en RCT-artikel, så handler den jo om nogle patienter, som man har en eller anden grad af erfaring med, og derfor så vil man faktisk ofte være rigtig, rigtig godt i stand til at tjekke sådan en tabel 1 igennem og ligesom sige, hey, er der noget her, der gør, at de her to grupper faktisk ikke er blevet så ens, som man kunne håbe på, og er den forskel, man eventuelt ser, er det noget, som man tror kunne have betydning for, hvordan resultatet af interventionen ville blive.
Så tjek i ofte tabel 1 for at se, om det lykkes for randomiseringen at få de to grupper til at blive så ens, som vi gerne vil have. Så skal det handle lidt om blinding. Og blinding, det er selvfølgelig noget, man rigtig gerne vil foretage, fordi man kunne godt tænke sig, at måske både patienterne og behandlerne, og måske også dem, der måler på folk, om interventionen nu virker, at de er blindet for, om de er i den ene eller den anden gruppe. Og det vil man jo rigtig gerne have, at de er, fordi man ved godt, at det er bare det, at man ved, at man får den nye og spændende behandling, eller den nye og spændende træning, det kan jo gøre, at man får en eller anden grad af placeboeffekt, at man tænker, at det her det kommer til at gå godt, og så kommer det måske også til at gå bedre. Og det kan faktisk også gøre sig gældende for dem, der behandler en, altså dem, der træner en, eller hvad det nu er for en intervention. Og faktisk også, hvis den, der skal måle, hvis nu man har en eller anden form for fysisk test, eller noget andet, man skal lave bagefter, for at se, hvor godt interventionen har virket. Så den, der tester der, kan måske også komme til at påvirke det, hvis vedkommende har en forventning om, at det her det kommer til at gå rigtig godt, fordi det er en, der er i den gode gruppe. Så derfor så vil man rigtig gerne prøve at blinde så meget, man nu kan, og det kan man jo ikke altid i træningsstudiet. Så hører man rigtig tit om, at blinding kan ligesom udføres på flere niveauer. I har garanteret alle sammen hørt om dobbeltblinding især. Men det der med enkeltblinding og dobbeltblinding, det er sådan egentlig nogle lidt, synes jeg, gammeldags begreber, fordi det kan godt blive brugt lidt alternativt. Nogle gange så tænker man, at enkeltblinding, det er hvis patienten ikke ved, eller dobbeltblinding, det er når både patienten og behandleren ikke ved, hvilken gruppe de er i. Men det kan faktisk godt være lidt noget rod. Og her er et eksempel fra, igen fra Consort, hvor de har kigget på 200 RCT'ere, der alle sammen sagde, at de var da dobbeltblindede. Og der fandt de faktisk, at der var 18 forskellige kombinationer af grupper, der rent faktisk var blinde. Og der var faktisk en hel del af dem her, 1 ud af 5, der var stadigvæk, det var dobbeltblindet, men 1 ud af 5 af dem her, de havde faktisk hverken blindet patienterne eller deltagerne i studiet, eller behandlerne, eller dem, der målte på det for den sags skyld. Og så kan man jo fristes til at spørge sig selv, hvem hulen har de så blindet? Men de må have fundet nogen, de kunne blinde, sådan, så de kunne sige, at det var dobbeltblindet. Så man kan sige, at det, der er vigtigt her, det er bare, lad være med at kigge så meget på, om det er enkeltblindet, dobbeltblindet eller trippelblindet, men læs ind i metodeafsnittet og find ud af, hvem er det, der er blindet, for det er det, der har betydning. Det vigtigste er naturligvis, at det er forskeren eller testeren, altså den, der undersøger resultatet, der er blindet. Og det er jo meget heldigt for os som fysio- og ergoterapeuter, fordi vi ved jo godt, at det er rigtig svært at blinde for de interventioner, vi laver, så som oftest så er behandlerne og patienterne ikke blindet, når vi laver RCT-studier. Men det er super vigtigt, at den, der skal måle på outcome, er blindet. Og hvis man også kan blinde den, der sidder og opgør resultaterne osv., jo flere man kan blinde, jo bedre er det bare. Men igen, som jeg sagde tidligere, det vigtigste er, tjek altid, hvem der er blindet, sådan så at når man læser artiklen, så har man en klar fornemmelse af, om det blinding, der er foretaget, har virket fornuftigt, og om man tror på, at det er med til at minimere risikoen for, at resultatet bliver skævvredet på grund af manglende blinding. I et randomiseret studie, som jeg sagde før, der er det jo vigtigt, at man kan måle den effekt, man håber på at finde ved den intervention, man laver, og den skal kunne måles kvantitativt. Og derfor så er det også rigtig, rigtig vigtigt, og tjekke, hvad er det egentlig for nogle målemetoder, de har anvendt til at måle det. Hvad er den primære outcome measure, vil man som regel altså sige. Hvad er det primære resultat, det måleinstrument, eller hvad det nu kan være, den test, der er lavet for at se, hvad resultatet er. Og der kan man sige, der skal man jo lige tænke sig om, og det er vi som regel, synes jeg, er gode til som klinikere også. Hvis vi har forstand på den patientgruppe, vi læser om, så ved vi godt, om det der, de måler på, om det nu også er klinisk relevant, og om det er en god test til at måle den forventede effekt, er målemetoden, er den tilpas valid, er den tilpas reliabel, tør vi tro på det, tør vi stole på måleresultatet. Og der er det altså artiklen, den RCT-artikel, man læser, det er dens opgave at vise, hvad det er for nogle målemetoder, der er brugt, og enten beskrive, hvor gode de er, eller også henvise til nogle andre artikler, hvor de her målemetoder er valideret. Sådan så, at man, om ikke andet, så kan man da slå op der og se, hvor god den her test egentlig er. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at målemetoden er udført korrekt. Det skal også fremgå af metodeafsnittet. Og til sidst, så må man jo også sige, at selve måleusikkerheden i måletoden, målemetoden skal jo så helst også være tilpas lav, til at man rent faktisk kan måle en klinisk relevant forskel,
Hvis man får en klinisk relevant forskel mellem grupperne, så skal man kunne måle den så præcist, at man ikke bare ligesom drukner i måleusikkerhed. Sådan så man tænker, okay, det så da spændende ud det her, men den test, jeg har brugt, den er desværre så usikker, så jeg ved faktisk ikke rigtigt, om forskellen mellem de to grupper, den er der eller ej. Så selvfølgelig skal vi finde en målemetode, hvor måleusikkerheden er tilpas lav. Men noget af det vigtigste, det er altså også, at målingen er relevant for patienterne og for outcome. Altså det er vigtigt, at det er noget, der er klinisk relevant at måle på. Dropouts. Hvorfor er det vigtigt? Det er selvfølgelig vigtigt at se på, hvor mange der udgik af studiet, fordi hvis der er rigtig, rigtig mange, der udgår i løbet af et randomiseret studie, så kan det jo være, fordi der er nogle problemer med for eksempel den intervention, man giver, eller der kan være nogle andre problemer, som kan have betydning for det resultat, man finder. Så det, man kigger på, det er, hvor mange patienter udgik der, og man kigger særlig meget på, om der udgik lige mange fra hver gruppe. Og hvis det nu er sådan, at der udgår mange, mange flere fra interventionsgruppen end fra kontrolgruppen, så kunne det jo godt tyde på, at der var et eller andet ved den der intervention, som fik folk til at udgå. Måske er det noget træning, der er ubehageligt eller helt vildt kedeligt, eller hvad det nu kan være. Men der er måske et eller andet, der gør, at de udgår. Og dem, der er tilbage, det er jo så dem, der havde det godt med træningen. Og så bliver det jo et kæmpe bias, fordi alle dem, der synes, det var noget hø, jamen de er væk, så dem kan man ikke måle på til sidst. Så det er rigtig, rigtig vigtigt at tjekke op på, hvor mange der er med i analyserne hele vejen igennem et RCT-studie. Og det skal også fremgå, hvilke årsager, helst skal det fremgå, hvilke årsager der er til, at dem der udgår, er udgået. Sådan så man også som læser kan vurdere, om det er nogenlunde ensartet imellem de to grupper, hvorfor folk udgår, sådan så man kan se, at det ikke for eksempel skyldes noget ved interventionen, at de udgår fra interventionsgruppen. Og helt generelt, så vil man jo se, at der er flere, der dropper ud. Frafaldsraten er jo selvfølgelig højere, hvis man har et studie, der forløber over virkelig lang tid, måske flere år, så er der jo bare længere tid til, at folk kan nå at droppe ud af den ene eller den anden årsag. Og endelig vil man selvfølgelig tage hensyn til, når man ser på, om det er en for høj frafaldsrate. Og ellers så vil man generelt tænke, at hvis der er for mange, der falder fra, jamen så nedgraduerer man ligesom evidensniveauet. Så tænker man, at prøv at høre, så kan vi ikke tro lige så meget på resultatet af det her studie, fordi hvis halvdelen er faldet fra, så ved vi jo ikke, hvordan det er gået med dem. Og der er mange forskellige checklister, der har forskellige meninger om, hvor mange der skal gennemføre, for man synes, det er godt nok. Nogle siger 80%, nogle siger 90%, og Risk of Bias Tool, de siger, at det skal være nearly all, der er ligesom taget med i slutanalyserne, og det kalder sig, at de så er ca. 95%, men at det afhænger også lidt af typen af outcome. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på her, men det aller vigtigste er ligesom, at man tjekker op på, hvor mange er faldet fra, og hvor mange er egentlig med i de analyser, der er til sidst i studiet, sådan som man siger, er der opgjort data for så mange som overhovedet muligt, helst af det. Når man skal kigge efter, hvor mange der dropper ud af et studie, så er det faktisk en rigtig, rigtig god idé at kigge på det flowchart, der er i langt de fleste studier. Nu har jeg lige taget flowchart, kan man sige, templaten fra Consort med igen, fordi den er et meget godt eksempel på det. Og det, der er vigtigt, når man skal se på dropouts, det er at se på, hvordan går det dem efter de er randomiseret. Så det vil sige, lige så snart at randomiseringen er foretaget, og patienterne er fordelt i den ene og den anden gruppe, så vil man rigtig gerne holde øje med, hvor mange får den intervention, altså hvor mange fik interventionen, og hvor mange droppede ud, og så skal der helst også være årsager til, at de dropper ud. Og I kan se i de der kasser, der ligger under randomiseringen, at der for hver kasse, som henholdsvis handler om folk kom ud og fik interventionen, om de blev fulgt op, og om de blev analyseret til sidst, i hver enkelt af de her bokse, der skal man helst skrive præcis, hvor mange der er røget ud på det her tidspunkt, og hvorfor de er røget ud. Så som regel, hvis det er et rimelig godt RCT-studie, så vil der være sådan en flowchart som det her, som man kan kigge på for at få en fornemmelse af, hvor mange der dropper ud i den ene og den anden gruppe undervejs. Og så vil man som regel også kigge på, i det endelige resultat, hvis det nu er vist i en figur eller en tabel, så skal der også meget gerne stå, hvor mange er det egentlig, der var med i den analyse, som det her resultat passer til. Så det skulle helst også stå en angivelse af N, som er lige med antal i de tabeller eller figurer, hvor man ser resultatet.
Så en lille ekstra ting, som man godt kan holde øje med, det er faktisk også nu, om nu alle faktisk også bliver analyseret i den gruppe, som de blev randomiseret til. Fordi det er også det, i det randomiseringen er sket, det er ligesom, skal vi kalde det, det magiske øjeblik i et randomiseret studie, så skal folk altså blive i den gruppe, de er randomiseret til. Og det skulle man jo tro, at de altid ville blive, men det gør de ikke altid. Der kan nogle gange være nogle etiske grunde. Hvis nu man laver nogle opfølgninger undervejs, og så bare kan se, at der er en gruppe, der simpelthen klarer sig for dårligt til, at man kan tillade sig at fortsætte med at randomisere folk til den gruppe, så kan det jo godt være, at man faktisk er nødt til at flytte nogen fra en kontrolgruppe over en interventionsgruppe eller noget andet. Men så skal det være helt tydeligt beskrevet i studiet, hvordan det er og hvordan det påvirker analyserne. Og der findes, det håber jeg ikke, der er ret mange artikler, der gør mere, men der findes altså eksempler på, at der er nogen, der bare har tænkt, at dem der dropper lidt ud af interventionsgruppen og ikke rigtig får resten af træningen eller resten af interventionen, jamen så flytter man dem bare over i kontrolgruppen. Og det er altså virkelig skidt. Det er den sikre vej til at introducere maksimal bias, fordi så tager man jo dem, der netop ikke måske har det så godt med interventionen, af den ene eller den anden grund. Det kan jo være, at det er fordi, de har det dårligere end de andre, og de prøver man så over i kontrolgruppen. Det er en ret god måde at være sikker på, at man får overvurderet effekten i interventionsgruppen i hvert fald. Så det er skidt. Det skal man være opmærksom på. Så det her med dropouts, det leder sig frem til hele konceptet, der bliver kaldt intention to treat. Og simpelt forklaret, så går intention to treat, det går simpelthen ud på, at man helt sikkert analyserer alle de patienter i lige præcis den gruppe, de er randomiseret til sidst. Så det går ud på, at der må ikke være nogen, der dropper ud. Man må ikke tage nogen fra. Hvis man nu for eksempel har en træningsintervention, og der er så nogen, der bliver randomiseret til træningsinterventionen, og kommer til den første træning, og så tænker de bare, det her, det gider jeg ikke. Jeg kommer ikke mere. Så skal de stadigvæk analyseres i den gruppe. Og det kan man jo godt som behandler tænke, jamen så får man jo ingen som helst idé om det virker, fordi selvfølgelig virker det ikke, når man ikke gør det. Men den måde, det er tanken, når man laver intention to treat analyse, det er, at man måler ikke i så høj grad, om træningen eller interventionen virker, når den bliver velmodtaget, men man måler faktisk, hvordan virker det her, når man tilbyder det til patienterne. Og det er jo ofte langt, langt vigtigere, hvis man skal tage stilling til, om man gerne vil implementere en eller anden form for træning eller intervention på sigt. Jamen, så har man jo ikke lyst til at implementere noget, som langt de fleste dropper ud fra. Og så vil man jo også opleve, at hvis man analyserer folk i den gruppe, de var randomiseret til, også selvom de ikke gennemfører interventionen, jamen så får man nok ikke så god en effekt af den. Så derfor så er der mange, der mener, at intention to treat analysen, det er sådan set den reelle effekt, man får der. Og derfor er intention to treat analysen også det, man gerne vil se i et randomiseret studie, for man vil gerne vide, hvor godt virker det her, når man tilbyder det til folk. Fordi det er jo sådan, det fungerer i virkeligheden. Man kan så også have en interesse i at lave det, der hedder en per-protokol-analyse. Og der går det så ud på, at man for eksempel kan have opstillet nogle kriterier for compliance, altså hvor gode patienterne skal være til at tage imod interventionen. Og så kan man nøjes med at analysere dem, der har for eksempel lavet 75% af træningen, eller hvad man nu har sat som en indikator for god compliance. Så skal man så til gengæld vide, at når man gør det, så får man et ret godt eksempel på, hvor godt virker det for de patienter, der vælger at gennemføre interventionen. Og det er jo i sig selv, så laver man sådan set ikke længere et randomiseret studie, fordi så har folk selekteret sig selv i en eller anden grad ved at være dem, der blev i gruppen. Så på den måde, så er der kæmpe risiko for bias, men til gengæld kan resultatet være ret interessant, specielt for os som behandlere, fordi vi vil jo rigtig gerne vide, hvor godt det her virker, når folk gør det. Til sidst skal jeg nævne selective reporting, som ganske simpelt går ud på, om at man skal tjekke, om det er sådan, at de i artiklen kun har valgt at vise, kan man sige, nogle dele af de ting, de har undersøgt. Det er jo ofte sådan, at når man laver et stort randomiseret studie, så vil man jo være interesseret i at måle mere end én ting, når nu man er i gang med det. Så kan der som regel godt være flere forskellige outcomes. Det kan godt være, at man gerne både vil måle på livskvalitet og måske på en funktionstest eller flere andre ting, som man godt kunne tænke sig at vide noget om, når man nu har gjort sig ulejligheden og har gjort, kan man sige, ulejlighed patienterne med at deltage i et stort studie. Problemet ved det er bare, at man nogle gange faktisk stiller op, at man måler rigtig, rigtig mange ting. Og så kan det, når man så laver analysen til sidst, så kan det jo godt være, at der er nogle af alle de forskellige parametre, man har målt på, som ikke rigtig viser noget særligt. Og så er der nogle
som man måske egentlig ikke helt havde regnet med, som pludselig viste noget, der var rigtig spændende. Og så kan man godt som forsker blive fristet til, måske kun at putte de spændende resultater ind i artiklen. Og det er jo noget høg. Det man skal gøre, det er, at man skal sørge for at afrapportere på alle de resultater, som man har, alt det man har målt på. Og den måde, man tjekker det på, når man sidder med en artikel, hvis man gerne vil tjekke, om de har ligesom afrapporteret på det hele, så kan man selvfølgelig læse deres metodeafsnit, hvor der meget gerne skulle stå, hvad de har målt på, og så kan man se, om man får resultater på det hele. Men man kunne jo godt forestille sig, at der var nogen, der var sådan lidt snigeragtige, så lød de bare være med at nævne i metodeafsnittet, hvis der var nogle ting, de havde målt på, som gav nogle lidt kedelige resultater. Så derfor så vil man som regel gerne lige tjekke, om der ligger en protokol tilgængelig for studiet, fordi protokollen skulle jo meget gerne være lavet, før studiet er startet. Og det fungerer faktisk sådan, at rigtig, rigtig mange steder, der kan du slet ikke få lov til at publicere en artikel, hvis ikke at du har for eksempel uploadet den på clinicaltrials.gov, som jeg har lagt link ind til her. Så vil du slet ikke få lov til at publicere den, hvis ikke du har lagt en protokol der, inden at studiet er startet. Alternativet til det kan være, at man publicerer en protokolartikel, og den vil der så som regel være henvisning til, ligesom der vil være henvisning til protokollen på Clinical Trials i den artikel, som man sidder og læser. Så tag lige for god ordens skyld og tjek, om der er nogen grund til at få mistanke til, at de måske kun har vist jer en del af sandheden omkring effekten af den intervention, de afprøvede. Og det var de vigtigste ting, som man skal kigge efter, når man læser et RCT-studie. Jeg håber, at det giver en lille hjælp til, når man sidder og pløjer sig igennem de artikler, som nogle gange godt kan være lidt svære at finde hovedet og hale i. Men nu har I i hvert fald nogle nedslagspunkter, som er rigtig vigtige i forhold til at vurdere kvaliteten.